vokser hele tiden. Det startede med den almindelige Mini, og så kom der en Cabriolet, og nu kom der en stationcar. Nu er der så en firehjulstrukket, som er den her Mini Crossover, som designeren står lige herude, ikke er særlig køn. Men det er den første Mini med 4 døre, og det er også den første Mini med firehjulstræk. Og ja. De her konceptbiler og prototyper, der altid er på biludstillingen, det er ikke dem alle sammen, du kan bruge til noget. Men den her kan vi rent faktisk bruge. Den hedder Kiroya, og selvom de her døre ikke følger med, så er det stort set den næste lille Mazda, der kommer til at hedde Mazda 1. Firma- og familiebilen Toyota Avensis. Den er blevet meget frækkere at se på. Kinesiske biler, ikke? Dem kan I godt huske, at vi snakkede lidt om, da vi var til biludstillingen i marts. Men den her elegante coupé, det er også en kinesisk bil. Du kan godt se, hvor vej det går, ikke? Det her, det er en rigtig familien Danmark-bil. En Citroën C3 Picasso. Den er 5-sæders, og så har den stort bagagerum. Og så regner vi med, at den kommer til Danmark til foråret til en startpris på omkring 200.000 kroner. Når militante vegetarer og Greenpeace er efter dig, dine SUV'er. Du laver en mindre SUV, og det er det BMW har gjort. Det her er en X-model baseret på den lille 1-serie, og det er ganske vist kun en prototyp, men den skulle være parat næste år. Men altså, den fedeste SUV, der findes, ikke? Det er stadig sådan en her. Så er det blevet tid til en ny Golf GTI. 210 hestekræfter. Folkevogn siger, at det er den hurtigste Golf nogensinde. Det er ikke helt rigtigt, men fræk ser den ud. Alle andre på den her biludstilling har meget travlt med at forklare, hvor miljøvenlige de er, og hvor lidt CO2 de udleder, bortset fra Bentley. Det her det er en Arnage Final Series. Den lukker 465 gram CO2 ud per kilometer, så det gør den højst sandsynligt til den mindst miljøvenlige bil på hele biludstillingen. Det er jo et herligt køretøj, ikke? Lad os se. No, you stupid! Prototyper kan alle bygge. Nej, for helvede, det gjorde du kraftedeme ikke. Den nye Saab 9-5 for eksempel. Svein und! Ja, okay, det må vi ikke, men fuck det. Lav det, du kan lave, ikke? Vi er lige blevet smidt væk fra standen, fordi... Klart. Celine Dion. Det her, det er Chevrolet Cruze, som... Nej, hedder den det? Og det er en bil til et marked, som er et segment, som ikke... Den hedder Chevrolet Cruze, det er lidt forvirrende, fordi den afløser Devo Nubira. Og så kan du åbenbart få den her kag med indbygget Amager-nummerplade. Devo blev til Chevrolet, som er en model, som... Ja, det er sgu ikke til at følge med for sådan nogle stakkels journalister som os. Nej, det tager vi lige en gang til.